Drop the bass. Hej YouTube, det er det nok en lille anderledes video, men det er en video om hvordan jeg redigerer mine videoer, og hvad alt skal gøre for at I ser den, som vi ser den. Hvad så gør det er at trykke på import media, og så går jeg på skrivebordet, så finder jeg det jeg lige har optaget. Det må jo nok være den jeg har kaldt det, Minecraft Minecraft 6. Det klikker jeg på, og så lægger jeg den selvfølgelig bare ind. For nogle sekunder, så ligger den der. Og så går jeg op på den her, og trykker på 1080p. Og så trækker den simpelthen bare helt ud. Den er helt i bund. Lad mig se ind i videoen, der siger jeg på et tidspunkt, at vi kører introen først. Når jeg siger det stykke her, så trykker jeg på den her knap, der er split, og jeg splitter begge linjer op. Så går jeg ind på import media igen, og så ind på en map, der hedder Maxitize, som skriver. Så lægger det simpelthen i introen her, jeg bare smider ind. Og så inden jeg trykker videoen, så finder jeg lige noget musik. Jeg lige downloade den her, synes jeg lyder okay fed. Og så på starten af ved jeg bare at, det jeg skal huske det er også, at introen den skal også trækkes ud. Sådan her. Og I kan jo godt høre, at musikken den var for lav. Så enten jeg gør nogle gange det her, så rykker jeg den her helt ned til bunds. Ned til 2%. Så lyder det sådan her. Episode der fik vi mener jeg nu et lille stykke tid siden vi har spillet, der fik vi bygget noget. Så det kan I næsten ikke høre. Så jeg efter hvilken episode der er, så kan jeg godt finde på at skrue lidt op til 5%. Det lyder sådan her. Det her, altså der var vi at tænke os her. Der var seng. Og der jeg tænker lidt på at den her episode der skal vi bygge rigtig meget og gøre det pænere og fælde nogle træer og sådan noget. Og fordi at I måske gerne vil vide hvad for en sang der jeg spiller, så finder jeg den her lille bitte ting her, og så går jeg ind på mappen. Nu åbner jeg den helt forkert, som ikke var meningen. Godt. Så går jeg på mappen her, og så går jeg på skrivebordet, finder mappen med musik. Der, og så finder jeg lige sangen. Den hedder der. Nu skal jeg ikke åbne den, så trykker jeg på omdøb, kopier, lukker den her ned, her i midten, rød farve, størrelse 72, fancy skrift, sådan der, og så smider jeg den her op, og så ser det sådan her. Og der jeg tænker lidt på at den her episode der skal vi bygge rigtig meget og gøre det pænere og fælde nogle træer og sådan noget. I sidste episode sagde jeg også, eller gjorde jeg også, eller havde jeg tænkt mig, at i den her episode... Og det gør jeg, fordi at så kan I jo finde ud af, hvad sangen hedder, hvis I synes, den er god. Ja, men det er sådan, jeg redigerer den her slags videoer. Jeg kan også finde på at, ind i videoen, når jeg har sagt noget forkert, så kan jeg også finde på at lave en boble mere, hvor jeg retter det, jeg har sagt. Og sådan noget. Og helt til sidst, så er det her lydspor. Og de gør langt ud, den her episode. Det er en stor, lang episode. Det er 20 minutter eller andet. Og jeg kan se, at musikken den var jo ikke uendeligt. Så nu er musikken færdig på det her stykke her. Så trykker jeg på den her. Fade out, fade in. Så
Så fader den både ind og out. Det kunne jeg også have gjort fra starten af, men det valgte jeg ikke at gøre. Og så tager jeg noget andet musik, for eksempel noget jeg ved som ikke er. Hvad er det for noget? Ej, den tager vi ikke. Så lad os til den her. Det gør vi. Og så den her skruer vi også ned på omkring de 2-5 grader procent. Finder vi ud af hvor høj den her, altså hvor høj den her sang er i forhold til resten af videoen. Jeg synes den er okay høj i forvejen, så jeg fader ind og fader out, og ikke rører ved musikken ellers. Og helt til sidst, der skal jeg den af med sangen sådan et stykke herude, for eksempel. I de første episoder, der lå jeg den her intro ud i enden, som ser sådan her ud. Og det valgte jeg simpelthen ikke at gøre. Der lå jeg altid den intro helt til sidst, men jeg synes ikke, at det ødelægger lidt det hele. Så jeg tænkte mig bare at fade den ind, fade den out, og så lige skære den af her, sådan så det lyder sådan her. Og så ses vi jo i næste episode. Hej hej. Så fader den sådan godt nedad igen. Og det var sådan pretty much det. Hej YouTube, i dag skal vi... Hvordan jeg redigerer sådan en simpel video som det her. Det er jo bare en video jeg tænker mig at lave, for så kunne I se hvordan jeg redigerer mine videoer. Altså den her slags videoer jeg gør, altså hvis det er andre videoer, så laver jeg mere altså Minecraft videoer som den her, skal ikke være sådan højt advanced, så der bare skal alle mulige lyseffekter og sådan noget, så det blev bare en hyggelig redigering, hvis man kan sige det sådan, hvor der skal ske det store i videoen. Men mange tak for at I så med i den video her. Og så må I meget gerne like og subscribe til min kanal. Og så ses vi i den næste episode, og så ja, sådan er det. Moin moin.